God integration for mig, det handler i virkeligheden om inklusion. Det vil sige, at vi som mennesker, uanset hvor vi kommer fra oprindeligt i verden, eller uanset hvilken baggrund vi har, alle føler, at vi er en del af det danske samfund. Det handler om at sikre, at vi tidligt sætter ind med, at hvis man er tosproget eller tresproget, som også nogle børn er, at man tidligt også får dansk ind med modersmælken, i hvert fald i vuggestuer og børnehaver. Det handler om, at vi uddanner alle vores lærere i folkeskolen til at håndtere tosprogethed og har fokus på det igennem hele tiden. Det handler om at sikre, at der er arbejde til alle, og at der ikke sker diskrimination på vores arbejdsmarked, eller når man går i byen, således at man altid føler, at man er en del af det danske samfund. Alle skal have lov til at være her i Danmark, som har lovligt ophold, og alle skal føle, at de er en del af det danske samfund og kan tage del i det. Og derfor handler det også om demokrati og om at få lov til at stemme til valgene i vores kommuner og i vores bydele.